Ja, fra foreningen Børnenes Jul i Fredericia, og vi har som de foregående år sat vores ønskejuletræ op nede i Føtex. Vi har også sat et træ op nede i frivilligcenter nede i Sundhedshuset. Og det går ud på, det er, at vi hjælper børn i udsatte familier med at få nogle julegaver til jul. Det foregår på den måde, at man går hen til træet og finder et ønskemærke. Her der har vi så en dreng på 10 år, der ønsker sig en SpongeBob striktrøje, som kan købes i Hennes & Mauritz. Og så går man ned til Hennes & Mauritz, køber trøjen, får den pænt pakket ind, sætter det her mærke på igen og afleverer trøjen herhen i kundeservice i Føtex. Hvis man er i tvivl om, hvordan det virker, så har vi vores plakat hængende her bagved, hvor man kan se, hvordan tingene de foregår. Og vi kan godt se i år, at folk virkelig har haft det svært og har det svært op til jul, så vi har brug for al den hjælp, vi kan få, fordi vi har rigtig mange julegaver, vi skal have købt til børn. Så er det ikke